Nu! På det. Ej, kom nu. Og den skal smøres godt rundt. Den må ikke bare sluge. Selvom Der skal imellem tænderne. du er vant til det, men Må vi se. Åbn munden. selvom du er vant til det, så skal den trykkes godt rundt. Der skal drejes rundt. Du må ikke sluge. Og så skal det gurles. Altså, Ja. wasabi. Du må godt sluge alle mulige andre, men bare ikke. Det gør næsten. Kig ind i kameraet. Jeg kan se ham for røde øjne. Hulken kommer frem. Hulken kommer frem. Vil du have cola? Er den hård? Er den hård? Jeg synes, den der hat, der skal... Det er den ikke. Der kom lige det der damp lige op igennem Og min næsen. næse. Den er slemt nemlig lige ved næsen. Er det varmt? Det er den der sinder der, man får i næsen. Ja. Han er helt stået. Han er helt færdig. Ja, Og det så er Koncentrer mig. Alien. Hulken.